Hej, vi skal lave KBH-vlog. Ja, vi skal til KBH, og så skal vi se en film. Ja, og så skal vi ud og shoppe amok. Okay. Ja. Ja. Nu går vi lige her. Den ren i hovedet. Philip. Ja. Nå, vi skal lave KBH-vlog. Nu er vi lige næsten ved stationen, ikke? Så, ja. Det er bare sæt. Change it in. Damn, han skal til multikommet. Ja, det er mega smart, ikke? Det skal nok lige her. Hvis I kan se, vi er på Viby station. Philip. Philip. Sig lige. Kom her. Så. Gusto bliver lidt sur. Lige så. Nu går vi ind i en tunnel lige nu. Ja. Der går måske lidt. Og man kan høre os. Prøv at se højde forskel. Og så kommer Mille mig. Vi skal snart op på stationen, eller perronen, ikke også? Ja, perronen her. Vi skal op på perronen. Og vi har... Ja, se nu er vi på vej. Ja, vi ses nu. Her har vi nogen. Han sidder bare og chiller dem. So watch me Og har på rundt. watch me nene, watch me watch me nene. Så færdig whip. Har du en gæbe? Det bliver Roskilde. Roskilde. Der bliver reklame her. Hey, Matt, film lige hurtigt. Shit, det ligner Allan Simonsen. Ja, Matt, han filmer faktisk. Det ligner Allan Simonsen. Hey. Hvis nogen af jer møder en, der hedder Nora Lønborg, skal I aldrig nogensinde lade ham byde jer. Ellers sker det her og det her. Og I skal heller aldrig nogensinde være kæreste med ham. Og det er ham, der er bare for at være sikker, ikke også? Aldrig. Igen. Aldrig. Jeg spytter os andre i munden, og det fucking klammer sig fucking gay. Hallo. Kom med. På Roskilde station. Gå væk. Ja, på vel Roskilde. Matt, jeg kan da 3x. Tjek, fordi jeg skal have jakken her. Jeg kan spille Nora. Jeg kan fucking spille Nora. Tjek, jeg kan spille Nora. Jeg kan fucking spille Nora. You're so homie. Jeg tror, du er så homie. Ja, det går rundt, det er godt. Så vi er lige 3 kroner her. Vi er Bauhaus. Sælger dig. Det store her. Ja, Bauhaus. Vi er 3 kroner nu. Er vi 3 kroner? Og I kan se det der tårn der. Det lyser om natten, så Shit, han kom stærkt. Han har også været fartgrænsen. Han bange på klovene, for at gøre det hvide hoved i nat. Der er det der tårn der. Ja. Nej. Nå, vi er hele husene. Yep. Er vi det der Olebord? Nej, han gør. Gør han ikke? Nej. Nå, skal du pause? Sikkerhedszonen. Overhold altid reglerne. Der står, de gule prikker må kun overskrides, når der holder tog. Ja. Hvad sker der, mennesker? Se, ej, det ligner ham der Morten, et eller andet. Morten Mønster. Ja. Hvis vi lægger Morten. Nej, det kunne også være Morten. Morten er pænt. Det går bare ondt, det der. Det er et rape face. Skal vi lægge om, og din lille svans? Er klar? 3, 2. Au. Jeg sagde ikke, du skulle nedlægge min arm. Og jeg er klar, fordi nu tager jeg mig med det samme. Au. Au.
tommelfingerkrig. 1, 2, 3, 4. Nej, tommelfingerkriger. Nej, du må ikke løfte armen. Det er vi to. Nej, det er sådan her. Kom nu for! Sådan her. 3, 2, 1, jeg er tommelfingerkriger. Jeg er din kæreste. Jeg er ikke med din kæreste. Hey, just Og vi skal på hyttetur i morgen. Vi skal på hyttetur i morgen. Det er billedet, Johan. Hey, vi vil gerne høre noget rigtig sjovt. Prøv her. Du sætter tommelfinger midt på panden lige her. Og så siger du bare, træk stop. Og så passer du bare. Så siger du, jeg er stærkere. Og så er det dig. Jeg er stærkere. Ja, så siger du bare, jeg er stærkere end dig med en tommelfinger. Og så der så der får de to plexus. Jeg går i klasse med ham. Fordi der sidder sådan to måler, ikke? Trykker den på den, så går de sådan her. Har vi lavet med til klar med? Hvad er det? Du spyttede på mig nu. Hey, Helle, hvad er det? Kom på at mærke... Tøjstrup. Vi skal lige til at køre. Og der er et vildt skal til at køre. Se lige, hvordan der ser ned i de her vogne. Det er sådan her, det ser ud. Ja. Ej, Philip! Ja, nu er vi jo Elby. Hey, her på Super. Hej, Super. De skal lige se, hvem vi er sammen med. Og så er der nogen på den her side. Ja, vi er på BH. Der er fisketåret. Det er på vores sidste år. Og ja, med fisketåret. Hvad sker der den? Og herude arbejder min onkel tømmer, der var ude og hjælpe i sommer. Nice. Bygge husene. Nu er det lidt. Der er mennesker. Så vi skal snart ud og se den film. Alle. Og vi på strøget. Ja, vi ses. Ikke også? Ja. Og vi skal ind og se en film på Plantar. Psykoprojekt Plantar. Det er det her. Det er mega stort. Det sker jo tårn i KBH, som man siger. Ja. Også det. Okay. Vi får bare lige stænker mig. Vi ses. Vi ses. Ja, det er Andreas Mose. Tak. Hey, shit. Vi flytter jo. Du har ikke været med til optagelsesprøven. Jeg skal gøre det ene gang. Shit, vi fik den. Selvfølgelig de gule prikker i gulvet 5 minutter før filmen starter. Pelle, du får lille. Er det godt jorden? Det er mig, der var til optagelse. Oh my god, det var Mars. Ej, der er mel på Mars. Altså beboelse på Mars. Ja, det er Mars. Vi har lige fundet Mars. Kæft, vi har Shit, man. Hvad siger du til det? Det should be Shibi. Og det er sådan en Ferrari. Holy shit, der skal vi lige se. En Ferrari, mand. Ferrari. Shit, så du det nu? Shit, man stagnol. Ja. Der er stagnol lige der. Ja. Fuck, hvor nice. Jeg har fundet månen. Læs lige før. Jeg vil løbe over dem, det der. Det er ingenting. Kom og se Gucci. Gucci. Kom vi rundt nu. Den brænder over. Ja. Gucci. Det går ikke for stærkt. Hvorfor flytter vi godt på månen? Pigerne gjorde så sjovt til grin. Ja, piger. Du bliver til grin, altså. Det er på internettet. Vi tager lige.
Ja, selfie. Det er underligt selfie, det her. Det er 3D-film lige på skærmen. Afhørbar. Så skal jeg også finde mig nu, ellers må vi. Hovsa. Det er smart. Hov. Men du er brudt. Det er skørt. Vil du røre det her fint? Nej, nu er... Nu er vi kommet tilbage på strøget. Ja. Og vi ligger på filmen der, men vi havde trådt. Ja. Det værste var, at vi havde ikke så lang tid i strøget, faktisk. Men vi købte de to jakker. Samme mærke. Samme mærke, men ikke midt i sort. Det er jo sådan... Og midt er bare sort og hvidt. Vi står der her på mærke. Ja. Hej Mathias. Hej. Så kom en person og sagde hej til Mathias. Vi er så populære. Nej, vi kan vi to i fame. Ja. Det er lige togkontrol. Håber I kunne lide vloggen. Vi ses en væk. Hej.